det startede sådan her, at min storebror og mine forældre, de spillede altid tennis, sådan bare for sjov, ikke? Ja. Og så fik jeg ikke lov til at være med. Jeg kunne sidde ved sidelinjen og se, at de spillede. Og jeg ville jo rigtig gerne være med til at spille. Men så sendte de mig altid over på slåmuren for at spille. Og så der spillede jeg så 2-3 timer om dagen. Fordi jeg ville bare blive bedre end dem.